Hos Sleep Hotels har vi altid gode senge, gode dyner og selvfølgelig gode priser. Book allerede nu din næste overnatning på et af vores 8 hoteller i Danmark på sleephotels.com. Hej og velkommen til TV Glade Områ. Jeg hedder Jeppe. Og jeg er Jan. Og i dag har vi 3 programmer til jer i dag. Først skal vi en tur i vandrutsjebanen med Poul Pelle. Og så skal vi en tur sammen med en kæmpe i Kolding Mølleby. Og så skal vi også se et program med Jan Glindberg og Poul Pelle. Men som det første indslag, så skal vi sammen med Poul Pelle en tur i vandrutsjebanen. Og jeg tror nok, at det er meget sjovt. Men prøv at se med her. Han bliver bare med en bog. Det her, det er en vandrutsjebane i sommerens side. Men det findes jo også vandrutsjebaner i svømmehal. Men nu er vi ude i sommerens side for at prøve en vandrutsjebane. Så vil jeg op og bedømme, hvor god den er. Tre, to, en, action! Sikke en lang kød. Det er jo fint vejr at være i sommerens side i dag. Så nu er det jo det, at man skal stå i kød i et stykke tid, men det var jo ikke så længe, for det går jo hurtigt. Så er det snart vores tur. Ja, nu er vi kommet ud i de sejlbåd, som vi sejler rundt i et eventyr. Ja, man bliver der lidt våg, men det er ikke så meget igen. Nu skal vi snart op af sådan en rampe, og der skal man holde fast, når man ryger nedad, for så kan ellers kan man godt blive drevet på. Ej, det er det her, hvor det er det værste. Det er den her er ikke så vild den er. Men den store derover, det giver dog en plask. Men nu kommer det store vandfald. Er vi klar? Ikke endnu.
Ja. Man får varme. Man bliver varme med en bog. Nej. Hvor fedt, man. Det har i hvert fald været en dejlig sejltur. Og man kan, den kan i hvert fald gå for gode penge. Den får 6 point. Det var så godt, at jeg lige vil have en tur mere, men denne gang er det jo med min arbejdskollega. Nøj, Jan, hvor var det sjovt at være i vandrutsjebanen med Poul Pelle. Ja, det kunne jeg virkelig godt tænke mig i hvert fald. Men vi skal videre. Det skal vi. Ja, og nu skal vi en tur i Kronje, Lyby, sammen med en kæmpe. Og hvem kæmpen er? Ja, det ved jeg ikke. Det må I prøve at se med her. Hvad laver du? At lege kæmpe. Nå, det er da også meget sjovt at lege kæmpe. Hvorfor gør du det? For at interessere mig meget for Colin, for jeg har familie her i Colin og har leget her som barn. Nå, jamen, kunne du tænke dig at vide noget om Colin Miniby? Ja, det kunne jeg. Jamen, ved du hvad? Jeg kan en masse sjove og gode historier om Colin. Hvordan kom I på at lave den miniby? Jo, nu skal du bare høre. Der var et ægtepar, som tog ned til Holland. Og så i en by, der hedder Maruridam, der så de en miniby. Og da de så kom tilbage til Kolding, så tænkte de, sådan en vil vi sørge med os her i Kolding. Og så skaffede de folk. Og til sidst så var der 17 mennesker til at starte Kolding Miniby. Og den blev, det blev startet den 22. oktober 1996. Prøv at se det skilt derop. Ja. Kan du se, hvad der står? Der står Horsens Tugthus. Ja. Og så er man tænker, Horsens Tugthus, vi er da i Kolding. Ja. Men hvis du så læser rigtigt på skiltet, så står der oplæring og udsalg fra Kromer Goldsmiths fabrikker og Horsens Tugthus. Det er fordi, fangerne dengang, de skulle også arbejde. Og så Kromer Goldsmiths fabrikker, de lavede blandt andet stof. Og så satte de nogle væve ind på Horsens Tugthus, og så sad fangerne og vævede nogle flotte stoffer. Hvor mange var der med til at lave Colin Miniby? Ja, fra starten af, der var 17. Men i dag, der er vi 45 aktive medlemmer. Der bygger. Hvorfor skulle det være huset fra 1860 til 1870? Det er fordi, at vi vil gerne lave dem så nøjagtigt som muligt. Og vi er sikre på, at i 1860, jamen der har vi tegninger, eller i hvert fald beskrivelser af, hvordan husene så ud. Det var der ikke tidligere. Så derfor. Hvad er det så spændende at bygge de her huse? Jamen altså, det er enormt spændende at få det til at ligne de rigtige huse. Ja. Og så er vi jo en samling pensionister, ja. Så der er også en masse socialt i det. Ja. Altså, vi mødes jo næsten hver dag og drikker kaffe sammen og har det hyggeligt sammen, så der er også meget socialt i det. Men også at få det til at ligne og få alle de små detaljer med, som gardiner og blomster i vinduerne, og alle baggårdene med lokummer og hvad der ellers er. Og vi laver faktisk alting selv. Ja. Bindingsværk laver vi selv, vinduer og døre, alt ja. Laver vi selv inde på vores værk. Ja. Det her hus, vi står foran, det er apotekerens hus. Mm.
Det har han bygget. Og dengang, så rådhuset her, ligger lige ved siden af, der rød, borgmesteren, han havde en ølstue inde på rådhuset, og apotekeren, han havde en vinstue i forbindelse med apoteket. Og mens der boede folk op på slottet, så kom de jo ned og skulle drikke, og så var der jo en kamp om, skulle de gå til apotekeren, eller skulle de gå til borgmesteren. Og så blev de sådan lidt uvenner, og det var de sørme i mange år, indtil apotekerens datter forelskede sig i borgmesterens søn. Så blev de gode venner. En anden lille sjov historie, det er den gade her, den hedder Petersiliegade. Og det hedder den, fordi dengang der boede folk op på Koldinghus, op på slottet, der var der en nyttehave oppe fra Staldgården og helt ned til Helligkorsgade. Der var en nyttehave, men da slottet så brændte i 1808, jamen, så lå den bare og blev til ingenting. Og derfor så fandt man ud af, at der var mangel på huse, så bygger vi huse her. Og så kaldte man så gaden for Petersiliegade. En af vores medlemmer, han sagde, det kunne egentlig være sjovt at finde ud af, om de mennesker, der boede i det hus, hvad der skete. Og så gik han tilbage og kiggede, og det, han fandt så ud af, at de to mennesker, der boede der, de hed Iversen, at de havde rent faktisk været gift i 25 år i 1865. Så der var egentlig sølvbryllup i 1865. Hvor mange gæster kommer der og besøger minibyen? Vi har lige gjort det op for i år, og der er vi op på 20.000 mennesker har været nede og se Kolding Miniby. Registreret 20.000, og måske har der været flere. Tak for at jeg måtte se Kolding Miniby. Ja, velbekomme, Brian. Ja. Jeg håber, du har fået noget ud af det. Jamen, det har og jeg. Og du er altid velkommen igen. Ja. Hej. Hej. Jan, det er godt, at Kolding Miniby ikke blev ødelagt af kæmpen. Ja, det må jeg da være på nok sige, at det vil da virkelig være født på Kolding Miniby. Ja, det vil det. Men vi skal videre til det sidste indslip, Jeppe. Ja, det skal vi. Nu skal vi se et program, om, som hedder Jan Glindberg og Poul Pelle om det store spørgsmål. Og hvad det er, det handler om, det kan I se lige her. Hold nu kæft, det var da et skide godt interview. Ja, det var det der, og det var jo også i radioen, jo. Det var fantastisk. Prøv at det store spørgsmål, ikke? Jo. Der melder sig noget, det er, kan jeg nå at få noget at spise i den her by, inden at jeg skal videre på turné? Det kan du da. Jeg kender et lille sted hernede bagved, så skal vi ikke gå dernede? Er det til at spise? Er det til, altså, skal man bruge fingrene og alt sådan noget der? Ja, man kan bruge fingrene, og det, jeg tror, det er bestik. Og man kan også få noget at drikke dernede. Er det rigtigt? Ja. Fordi at jeg er... Jeg så, at man kan få kager, og det er jo en vanvittig by med hensyn til altså, at både kager og også hele det, jeg mener, altså, arkitekturen. Er det egentlig okay at gå grin med alt og alle? Er der nogen ting, det er forbudt at gå grin med? Ved du hvad, altså, jeg synes jo umiddelbart, at man skal køre, altså, sådan har jeg det.
Jeg synes, man skal kunne grine alt. Det kan godt være, at der er nogen, der bliver sure. Altså, det er jo det, der er det forfærdelige nu med nogle af de her muslimske jokes, man laver. Ja, at der er nogen, der bliver så rasende, at de rent faktisk er villige til at skyde ind. Og der kan man jo godt tænke, altså vil man decideret dø for en joke. Men altså grundlæggende, så synes jeg jo, at latter er så godt, at det skal, man skal ikke kunne grine af alt. Men det er klart, men nogle gange så bliver man bare også nødt til at regne med, at der er nogen, der bliver sure. Ja, man skal i hvert fald ikke gå for meget grine med Mohammed. Det skal man dele med, ikke? Det skal man dele med, ikke? Og det er jo ærgerligt, fordi at latter har jo en fantastisk forløsende effekt. Ikke? Man griner, jeg har selv handicappet datter. Jeg kan godt finde på at lave grin med Down-syndrom og sådan noget der. Men det er jo på, det er jo lige så meget et forhold, altså at lave grin med, hvordan folk reagerer på handicap. Sådan noget. Det er jo ikke for at være ondsindet over på de handicap. Men hvis jeg laver en joke omkring Down-syndrom, så er der nogen, der bliver sure på vegne af, at de tror, at jeg laver grin med folk med Down-syndrom. Men dem, jeg laver grin med, det er i virkeligheden dem, der reagerer på den. På den joke, jeg har. Har du en joke med Down-syndrom? Nej, jeg ikke lige sådan en hurtig joke. Jeg synes jo tit det er, at man snakker om emnet som et tabuemne. Det er det, jeg synes der er interessant. Hej. Hej så. Jeg skal have en. Jeg skal have en pizza kebab og en kakao med. Har I kakao med? Okay, ja. Åh, så skal jeg have det. Hvad skal du? Jeg skal også have en pizza kebab og en kakao mælk. Så er det to. Det er to pizza kebab. Ja. Fordel det også. Hvis du kun havde et spørgsmål, du ville stille mig, ikke? Hvad skulle det så være? Hvad er meningen med livet? Som jo er et skidegodt spørgsmål, jo. Så hvad er et vanvittigt godt spørgsmål? Hvad er meningen med livet? Ved du hvad? Det er at meningen med livet, det er at huske og se på de smukke ting i livet. Fordi der er rigtig meget lort. Og rigtig meget dårligdom i verden. Ikke? Men man skal huske at se på de smukke ting. Såsom at have en god snak på en solskinsdag. Ja, og det er jo fantastisk at være. Og gå ned og tage en kebab og lige hygge sig. Ikke? Jo, det er det, man skal. Man skal huske at se på de positive ting. Det er meningen med livet, fordi at resten, det kommer, hvis man kun kigger på de negative ting, så kommer man ikke langt med det. Nej, det gør man faktisk ikke. Det er rigtigt, Poul. Åh, er der noget skønnere end at se en voksen mand shake en kakaomælk? Fantastisk. Dejligt. Og rød. Pizzabar. Åh, det er fedt. Tak. Værsgo. Jeg har chili vildt. Chili, måske en lille smule chili, ja. Ja. Man kunne også sige, at meningen med livet, det var... Tænk, hvis meningen med livet, det var chili. Ja. Tænk hvis Chili John, han i virkeligheden er, altså det mest, tænk hvis han, hvis han har svarene på alting. Det er et godt spørgsmål, meningen med livet. Fordi meningen med, altså rent biologisk set, ikke? Jo. Så er meningen med livet jo, at man bare er en hamster, og vi skal føre arten videre på en eller anden ja, måde. Ja, nemlig. Men hvis man snakker bare lige, hvad fanden er meningen med at man er til, det er vel at huske at smile. Ja. Man skal huske at smile hver dag. Man skal huske at smile hver dag. Det er faktisk ikke engang løgn. Og det er også og ved du hvad? Og der er jo dem, der siger, at hvis man smiler til sit eget spejlbillede, ja. Hvis man stiller sig op i spejlet og smiler, så gør de hormoner, der udskiller i hjernen, de bliver simpelthen tvunget til at gøre en glad. Så når man smiler, så udløser man nogle endorfiner, som gør, at man bliver gladere. Så det har sådan en afsmittende effekt. Jeg siger kloge ting hele tiden. Ja, han er klog. Ah. Det er ikke noget bedre end en god kold kakao. Ej, hold kæft. Og så solskinsvejr. De første solskinsstråler, Poul. Dem skal man huske at nyde. Når man er blevet så gammel, som jeg er, så nyder man hver en solskinsstråle. Skål. Eller en lort. Skål, Poul. Det er hyggeligt. Er der nogen, der gør grin med dig egentlig? Ja, altså det er komikermiljøet, ikke? Og det siger, vi er blevet bedre til det. Men det kan godt være sådan lidt hard. Altså man kan godt lide sådan at drille hinanden. Man kan, altså nogle gange så er det også sådan, at det er bare... Det er utrolig sjovt at se andre komikere lave noget dårligt. På en eller anden måde. Altså jeg ved ikke, hvorfor det er sådan, men man griner virkelig meget af sine kolleger. Men der er også gode kolleger. Man husker også at rose hinanden. Men så skal man... Altså, jeg ved jo godt, at det er jo ikke alle, der kan lide mig, ikke?
Altså, der er jo nogen, der ikke kan udstå synet af mig. Og sådan må det være, når man stiller sig frem, og det ved du også selv. Ikke? Når man siger nogle ting, og man er i radioen, og man er i fjernsynet, hvis man siger nogle ting, som kommer til at lyde lidt fjollet og sådan noget der, så må man altså også risikere, at der er nogen, der synes, at man er et fjolt. Nu får du jo mange store spørgsmål til dit show. Mm. Men hvis du har nogle spørgsmål, så kan du bare fyre dem af til mig. Nå, hvis jeg har nogle spørgsmål? Ja. Altså om livet sådan generelt? Ja. Hvad fanden vil du? Det samme, hvis jeg stillede dig det samme spørgsmål, som du lige stillede mig. Hvis jeg kun havde ét spørgsmål til dig. Så kunne man vælge to ting. Man kunne vælge at sige den fjollede. Hvor mange kebabber kan man nå at spise på et år? Eller på et liv? Det ved jeg så ikke. Nej, det er det. Eller man kunne stille det samme spørgsmål. Hvad gør dig glad, Paul? Det gør min arbejdsplads. Din arbejdsplads gør dig glad? Ja. Ja? Er der noget specielt ved det arbejde, du laver, som gør dig glad? Både ved radio og TV. Hvad gør dig glad? At jeg har dine gode kollegaer. Og... Mm. Mm. Og jeg er i selskab med dig i dag. Mm. Hvorfor er det gode kollegaer? Fordi man kan jo sammen med dem. Altså, I svinger godt sammen? Ja. Men laver I ikke grin med hinanden nogle gange? Når I møder ind om morgenen der, laver I ikke nogen jokes med hinanden? Jo, det kan vi også godt, mand. Hvad? Siger til fotografen. Fordel også! Dine lår minder mig om, at det er mig, der skal købe juleand i år, eller sådan noget der. Må man sige det? Må man sige det på TV Glad? Ja, det tror jeg godt. Må man godt lave lidt jokes med hinanden? Ja. Det synes jeg og jeg siger det her godt. Jeg synes jo, man skal huske at lave nogle jokes med hinanden en gang imellem. Og, så skal man, og hvis man så kan mærke, at der er nogen, der bliver sure over det, så skal man selvfølgelig sige undskyld. Selvfølgelig. Det var sgu ikke med vilje. Altså, det var jo ikke med, det var ikke meningen, at du skulle blive ked af det jo. Nej. Så der må du lige hjælpe mig med lige at sige, hvor går grænsen og sådan noget der. Ikke? Ja, da. Men husk at blive ved med at lave nogle... Man skal sgu huske at lave lidt sjov ballade med hinanden. Nu har jeg jo været inde på din hjemmeside og se. Den er jo rigtig, rigtig flot. Mm? Hvorfor har du nogle flyvende klunker på din hjemmeside? Det, ved du hvad? Og det er et godt spørgsmål, men ved du hvad, det er ikke flyvende klunker. Jeg har sagt det til ham, der har lavet det, at det ligner for meget flyvende klunker. Men det skal faktisk forestille en flyvende røv. Med lang, og der, hårene er lidt for lange på den. Ej, ja. Så det er lige, men det er en flyvende bagdel. Det skal forestille en flyvende røv. Men det er et godt spørgsmål, hvorfor ligner det flyvende testikler i stedet for? Det er et skide godt spørgsmål. Hvorfor har du flyvende klunker på din hjemmeside? Og det har jeg ikke, det er en flyvende røv. I'll kill the graphic guy. Hvis du var en kvinde for en dag, hvad ville du så gøre? Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Hvad fanden ville jeg lave? Jeg ville købe, så ville jeg tømme lagkagehuset, og så ville jeg bare pløje mig igennem det hele. Og så ville jeg lægge mig helt nøgen og lege med mig selv bagefter. Fordi det har jeg aldrig prøvet før. Men jeg tror, jeg ville gå amok med de der, når nu lagkagehuset er her i byen. Jeg tror, jeg ville gå amok. Kvinder har alt for meget med det der med, nej, vi må ikke spise en kage og sådan noget der. Hvad kan du beskrive dit show med tre ord? Mit show med tre ord? Nysgerrigt, improviserende og dumt. Hvorfor dumt? Nej, jamen, fordi det er, der er mange, altså, fordi der er ikke sådan, jeg føler ikke, at det er sådan et show, hvor jeg har svarene på noget. Altså, jeg synes, det er sådan lidt, det er lidt mere naivt legende, det her. Nu siger jeg dumt. Naivt kunne det også være. Fordi jeg synes, det er sådan, at jeg prøver at sætte mig selv i sådan et 8-årigt barns sted, og så ligesom være i den der lidt barnlige nysgerrighed. Det er lidt barnligt nysgerrigt. Det synes jeg er altså meget rammende for det show her. Hvorfor er verden egentlig så stor? Hvorfor verden egentlig er så stor? Ja. Og det er jo et godt spørgsmål, fordi det kan jo, man kan jo forholde sig til, om det bare er kloden, der er stor. Ikke? Hvorfor er verden lige præcis, altså vores verden, er det noget med 42.000 kilometer rundt om kloden? Hvorfor er den lige præcis det? Hvorfor har, den kunne lige så godt være meget mindre. Det er jo et godt spørgsmål. Tænk, hvis vores jord, den kun var 800 kilometer stor.
Hvis den kun var 800 km stor, ikke? Jo. Så der fra Åbenrå til New York kun var 300 km, ikke? Så er det ligesom at være køre til Skagen fra Åbenrå. Det er jo et godt spørgsmål, ikke? Jo. Hvorfor er den så stor? Eller hvorfor føles den så stor, ikke? Ja. Hvorfor den føles så stor, det tror jeg simpelthen er fordi, at vi mennesker, vi kan fra naturens side, der er det kun mening, at vi skal holde øje med sådan et lille reservat. At man kun lige er i et reservat her, som er 20 mennesker. Fra naturens side skulle vi kun forholde os til 20 mennesker. Ude i en jungle, eller på en mark, eller som stensamler, eller sådan noget der. Jeg tror, den føles stor, fordi der er så sindssygt mange ting at forholde sig til. Hvis man bare åbner for nyhederne, eller ser fjernsyn, eller hører radio, eller læser en avis, så er der rigtig mange ting, man skal holde øje med. Så derfor tror jeg, den føles stor. Hvis det er det, du mente. Ja. Hvis du kunne vælge, hvad der skulle ske i fremtiden, hvordan ville den så se ud for dig? Det er et godt spørgsmål. Og et stort spørgsmål. Hvordan fremtiden den skulle se ud? Altså den nemme forklaring er jo selvfølgelig altid at sige det der, der skal være mindre krig, ikke? Og mere fred og færre, der er på flugt og sådan noget der. Men jeg ved jo desværre også historisk set, at der er det jo mere kærlighed, mere mindre frygt. Jeg håber fremtiden bliver, at folk er mindre bange for hinanden. Selvom der er alle mulige grunde til at være bange for hinanden, så skal man prøve at tage det i sig. Fremtiden, forhåbentlig, at vi kan blive bedre til at forstå hinanden på trods af forskelligheden. Det håber jeg faktisk også. Men hvad for dig? Nå, for mig? Nå, på den måde, jeg tror, du mente hvad? Jamen, jeg har også det flere verden, jeg synes, nå, bare lige for mig? Jamen, jeg håber, at jeg får lov til at lave mere af det, jeg laver. Altså mere stand-up, mere sjov ballade, mere fjernsyn, mere nogle nye ting, nogle rejseprogrammer. Være en god far for mine børn. Og det er sådan noget, jeg håber for, at jeg kan leve op til mine egne idealer. Det er dejligt at høre. Ja, det er skønt, det. Jo. Poul, et helt stort spørgsmål, ikke? Det er jo, hvem skal betale for det her? Hej, Poul. Ej, hvad fanden? Den tager du, Christian. Bare rolig, se jer. Selvfølgelig er regningen betalt. Det er jo godt, den er det. Men vi skal desværre til at slutte. Ja, det skal vi. Men vi er selvfølgelig tilbage igen en snart. I næste uge. Samme tid, samme sted med mere programmer. Så indtil da må I passe rigtig godt på jer selv derude. Vi ses. Hej.